Det er den hvide stør, vi går efter. Den lever i Fraser River-systemet i Canada, i British Columbia, og så lever den også i Columbia-floden i USA. Det er lige syd for her. Det er et forhistorisk levn, kan man sige. Den er 40 millioner år gammel, og man ved forbavsende lidt om den, men ved dog, at den er enormt hårdfør, og den bliver op til 120-140 år gammel. Den har været kommercielt fisket i en del år for mange år siden, som man jo gjorde dengang. Og så har man i de seneste 30-40 år begyndt at beskytte den. Så man har lavet et program, hvor man tagger dem i nakken, sætter en lille chip ind for at se, om de har været fanget før. Man følger ikke, hvor det er, de bevæger sig. Det lærer man så lidt fiskerne om hernede. Og det man så ved om den, det er, at den går både i saltvand og i ferskvand, og den følger meget de fødeemner, der kommer op i floden. Og det vil sige, at den følger i laksens fodspor. Og så føder den på det. Det er en bundføder. Den har sådan en mund under, hvad kan man sige, under hovedet, som den skyder ud, og så suger den føden op til sig. Og den gør det, at den dufter. Den lader sig styre af duft, og den lader sig styre af nogle følehår, som den har på, om der nu er fødeemner. Så den går altså som en skraldemand og rydder op på bunden af floden og finder føde. Det vi så fisker med, eller vores guides over, de fisker med, det er meget frisk fisk, fordi konkurrencen om at fange støren herovre, den går meget på, hvad det er, man sætter på krogen. Og der er mange, der sætter noget på, der er halvrøden, fordi det spiser den jo også. Men vores guides herovre, de går efter, at det helt friske, det faktisk er det, de største stør helst gerne vil have. Historien bag, at vi bruger langsom guides, er, at vi har prøvet rigtig mange guidefirmaer herovre tidligere. Og da vi så finder sammen med Lange, så finder vi jo hurtigt ud af, at han er jo lige så begejstret for at fange stør, som vi er. Han er faktisk nogle gange mere begejstret for, at der kommer en stør på, end jeg selv kan være. Og det er jo fascinerende. Og så er han så dedikeret. Det er ikke en bibeskæftigelse, det er en hovedbeskæftigelse. Hele tiden at være på forkant. Jeg var ude med en af hans andre guides tidligere i år, og han siger, så sidder han bare efter ting, som at sige, I just love this job, because I learn every day. Og sidder bare og kigger ud over floden og fortæller om de sæler, han ser, og nede bag dem vil der sandsynligvis være fisk. Og altså det der med hele tiden at være engageret i det, du sidder i, det er det, der gør Langs selv som person, og hans guider helt unik. Når støren tager madingen, så vil den typisk gå hen, når den har duftet den og fundet madingen, så skubber den sin mund ud, og så suger den madingen ind. Det vil sige, at der bliver sådan et svagt træk i stangen. Og det, der er vigtigt, det er, at når den trækker nedad, det er, når den har suget den ind, at der giver man et tilhug. I det her tilfælde, på den båd, vi er på her, der ruller man meget kraftigt med hjulet. Og der er så en cirkelkrog på i den anden ende, som kroger fisken. I andre tilfælde, der skal man løfte og kroge fisken. Det er lidt forskelligt. Men altså, støren suger maden ind, og det føles som sådan et blødt træk, der trækker i slangen. Den kan også finde på, når den nu finder maden, at slå på den. Det giver sådan en ordentlig bump i slangen. Så sidder man i båden og venter på, så nu ved vi, der er en stor stør derude. Nu håber vi bare på, at den også snart vil bide. Men den kan faktisk finde på at slå på madingen først, før den spiser den. Det er nogle spændende øjeblikke. Man kan sige, at det der er fascinerende ved størfiskeri, det er, at du jo aldrig ved, om det er en 20 kilos fisk, du får på den ene ende, eller om det er en 300 kilos fisk. Så det der øjeblik, det der sug i slangen, det øjeblik, hvor du ruller hjulet og mærker, hvor stor fisken er, det splitsekund, det er simpelthen fantastisk. Fordi enten så er det noget, du kan mærke, du kan magte, eller så er det simpelthen bare noget, hvor du fanger en fisk, der er meget større end dig selv og meget stærkere end dig selv. Og der er ingen mod her på krogen, så du skal simpelthen bevare en konstant kontakt med den, for ikke at miste den. Det er lidt af en oplevelse. Så der skal kæmpes, når man fanger stør? Hele tiden kæmpes? Fuldstændig. Den er i en flod, og floden er mellem 10 og 30 meter dyb, og der er en ret kraftig strøm i floden. Så det vil sige, den har jo magten bag sig, kan man sige. Den har strømmen med sig, den har kroppens størrelse med sig. Så det er ikke dig, der trækker fisken ind. Det er dig, der trækker båden hen til fisken hele tiden, hvor efter fisken trækker ud igen, og så trækker man båden hen til fisken, og så trækker du ind igen. Sådan er forløbet egentlig. Og til sidst, hvis du er stærk nok, jamen så vinder du. Så bliver støren træt, så puster den luft ud, og så kommer den op til overfladen. Og når først den er der, så er der rimelig stor chance for, at du får den.
så sejler man ind til kanten. Og støren den bliver meget passiv, når den kommer helt op til overfladen, får hovedet op over vand, eller op i vandoverfladen. Og så kan man tage nogle helt fantastiske billeder af den. Den kunne sagtens stas der en ordentlig ind med halen, men det gør den ikke. Den er forholdsvis passiv, når den kommer op til overfladen. Når vi kommer ind til land, så vil fisken også blive tjekket for, om den har været fanget før. Det er det her konserveringsprogram, hvor man har chippet fisken. Og der vil guiden gå hen med en slidekode og sådan lige og tjekke af på nakken, om den har været fanget før. Så vil han få besked på, om det har den været der og der, hvis den har været fanget før. Hvis den ikke har været fanget før, så vil guiden tage en lille kanyle og lige sætte den her lille narkotip ind i nakken på støren. Fordi så er den så nu chippet til næste gang, den bliver fanget, eller så er den med i programmet, kan man sige på det. Landsguider går meget efter at fange fisk, der ikke har været chippet før. Der er sådan lidt en sport i, hvem har fanget den fisk, der aldrig har været fanget før. Man skal huske på, en stør på 3 meter, den vil være omkring 80-90 år, måske 100 år gammel. Så det er jo både en ældre herre eller en ældre dame, man får på. Så der er sådan lidt konkurrence i at fange den største fisk, der ikke tidligere har været fanget. Og det har Lange jo så gjort i orden med den meter. Den på 3,45 meter. 3,45 meter. En gigantisk fisk. En gigantisk fisk, ja. Og det er den største, ikke tidligere fanget stør, der er taget herover, og den var 3,45 meter. Så det er noget af en rekord. Land går lidt efter at fange stør, der ikke tidligere har været fanget. Og man må sige, at han er succesfuld, så imellem alle dem, der fisker på floden over, så tror jeg, at han er den, der måske fanger 70-80% af de største stør herovre. Det bliver faktisk fanget af Lange og hans folk. Hvad er det, der gør, at han kan det? Ja, engagement. Simpelthen begejstring over at være på en flod, sætte sig ind i, hvad det er, støren spiser. Prøv at finde det bedste, som støren vil spise. Prøv at finde de bedste steder på floden. Tænk lidt ligesom som en stør. Hvor vil jeg selv være, hvis det var mig, der nu skulle leve af laks? Hvor vil jeg så opholde mig hen? Så det er den ene del af det. Og så de folk, der er sammen med Lange, de kommunikerer jo hele tiden dagligt omkring, hvor de fanger deres fisk hen og på hvad. Så jeg tror, jeg vil sige, det er engagementet og passionen for at både fange støren og også bibeholde den, altså behandle den med skånsomt.